Fredag den 5. april var Bitten i retten til retsmøde nummer 2, fordi en række sagsbehandlere i Københavns Kommune har følt, at hun chikanerede dem. Bitten er tiltalt efter paragraf 119a fra den såkaldte respektpakke. 119a er tænkt anvendt i situationer, hvor en borger laver personforfølgelse af en offentlig ansat. Det kan enten være trusler, vold, stalking eller hadsider på internettet. Ingen af de ting har Bitten naturligvis gjort, men hun har offentliggjort lydfiler af møder, hvor sagsbehandler forsøger at trække borgerens sag i langdrag, at bestille speciallægeerklæringer fra særligt kommunevenlige psykiatere, eller at påstå, at ludfattige udsatte selv skal betale lægeerklæringer, eller at man skal være døende for at være berettiget til førtidspension. Og hun har kaldt sagsbehandlerne til orden ved at nævne deres navne. Alle de ting har de sagsbehandlere, der nu anklager Bitten for at være chikanerende, gjort over for deres borgere. Paragraf 119a kan faktisk give fængselsstraf, men det står klart i Bittens sag, at hun højst kan blive idømt bødestraf. Jeg ved, at det tager hårdt på hende at blive set som den potentielle skurk, når det hun i virkeligheden forsøger, bare er at skaffe syge borgere deres retmæssige sagsbehandling. Og selvom sagen skulle ende med milde bøder, er straffen betragtelig alligevel. Bitten har da ikke lige de 50-100.000 kroner, det koster i sagsomkostninger at tabe sådan en sag. Derfor spurgte jeg hende lige inden retssagen, hvordan hun havde det. Hvordan har du det, Bitten? Ja, det er jo op og ned. Det er jo en belastning. Og jeg fik lige sådan, det er meget sjældent, det sker. Jeg rystede sådan en lille nervøs sambrud. Ja. Så stod jeg jo bare cyklen. Altså generelt er jeg ved godt mod. Jeg har gjort det, min samvittighed bød mig, og jeg vil gøre det hele om igen. Ja. Jeg kan ikke finde mig i at leve et samfund, hvor, som i den her retssag, at jura er afløst af sagsbehandlers følelser. Hvis de føler sig chikaneret af mig, så kan jeg blive dømt udelukkende på følelser. De skulle have så anlagt en injuriesag, men det tør de ikke. Jeg har medfølelse med sagsbehandleren, men jeg mener også, at de må stå til ansvar for det, de laver. Og jeg gør dem opmærksom på, hvilke konsekvenser deres arbejde har for borgerne. Jeg var med ind til retsmøde, og man må naturligvis ikke hverken filme eller lydoptage. Mødet varede fra kl. 9.30 om formiddagen til kl. 15.30 om eftermiddagen. Forsvaren førte ingen vidner, men det gjorde anklageren til gengæld. Først en kontorchef, der ikke selv havde lidt under den påståede chikane. Hun fortalte om, hvor kede af det medarbejderne havde været, og nævnte en tilfredshedsundersøgelse foretaget af Socialforskningsinstituttet VIBE, hvor rigtig mange borgere var glade for at komme i jobcentret. Hun var meget sikker, men da forsvaren begyndte at udspørge hende, blev hun faktisk ret usikker. Er du bekendt med, at 17% af alle i langvarige jobcenterforløb faktisk har tanker om selvmord, spurgte han. Og det var hun faktisk ikke. Her citerede forsvaren en undersøgelse af Sind og Psykiatrifonden, og mønstret gentog sig altså. Når myndighederne undersøger sig selv, er alt i skønneste orden, men når udefrakommende gør det samme, viser det sig, at det faktisk går meget dårligt. Et andet vidne, lad os kalde hende Marie, kunne fortælle, hvordan Bitten havde passet hende op i receptionen i et af jobcentrenes afklaringssteder og sagt, at hun var en dårlig sagsbehandler. Det havde gået Marie meget på, og hun begyndte faktisk at græde, så rørt blev hun ved det ubehagelige minde. Bitten og jeg optog altid alt, hvad der foregik på jobcentrene, så retten kunne afspille en lydfil med selve episoden. Lad os lige høre den en gang. Bitten og jeg sidder sammen med en borger, vi skal hjælpe, samt borgerens veninde, da Marie passerer forbi. Esben. Altså undskyld, Esben. Det er med det. Jamen, det er vildt. Ja. Det er dine. Aha.
Og der fik mine forældre at vide, at jeg skulle have ortopædiske sko. Ja. Og så kontaktede de lægen og sagde, at det ville de fandme ikke betale for. Jamen, jeg har bare ikke gode erfaringer med dig. Nå, okay. Det er da just. Ja, det var rigtig nok, jeg kunne kende hende fra Facebook. Ned til det. Det er ikke. Du skulle skamme dig over den sagsbehandling, du laver. Ja, det var altså den episode, Marie opfattede som så chikanerende, at den skulle politianmeldes. På det tidspunkt hjalp Bitten også en anden borger, Madeleine. Madeleine havde haft en elendig barndom og havde et elendigt helbred. Hun kunne knap gå og havde faktisk været uarbejdsdygtig hele livet. Marie mente åbenbart, at sådan noget skal sanktioneres væk, og i en særlig måned fik Madeleine hele 5 bødestraffe. Hun måtte tække for at klare sig. Marie mente også, at den ludfattige Madeleine selv skulle betale lægeerklæringer, når hun meldte sig på syg til aktiviteter. En af de andre sagsbehandlere, der har anmeldt Bitten for chikane, sendte også bare Madeleine ud i yderligere formålsløs aktivering, og pralede endda på Facebook med, hvor glade hendes chefer var for hende. Damen er stolt, skrev hun, og glædede sig over at arbejde sammen med borgerne og er på lønforhøjelse. Heldigvis for Madeleine lykkedes det endelig Bitten at få skaffet hende den førtidspension, hun skulle have haft for længe siden. Men vil det lykkes Bittens forsvar at få Bitten af krogen, og ellers vil Bitten anke sagen, hvis hun taber? Det sidste spurgte jeg hende om, da vi alle var kommet ud i den friske luft. Hvordan har du haft det i dag med at sidde derinde? Du fik jo ikke lov at sige meget, kan man sige. Nej, det generer mig jo lidt, jeg ikke får lov at sige noget. Men det er spillereglerne, og jeg kan ikke være i bedre hænder end hos Mads. Og det har jeg det fint med. Det er jo urimeligt, det er sådan. Men det er den form for demokrati, der er i Danmark. Og den giver ikke 5 flade ører. Så, men selvfølgelig er det anstrengende ubehag, jeg har været under anklage i 4 år. Fordi sagen ligger hele tiden og kører i ens baghoved, så synes man, det ene og det andet skal med. Men det skal slet ikke med. Altså. Hvis nu er det ikke går så godt på fredag med domsafsigelsen, og du bliver dømt. Jeg spurgte Mads, om der så ville blive anket, og det sagde han, det måtte jeg jo spørge dig om. Hvad tænker du? Altså, jeg synes, men jeg går hele vejen. Ja. Det tror jeg jo også, at jeg vil gøre her. Og min drøm vil da være, hvis man går til menneskerettighedsdomstolen. Ja. Det må jeg da nok sige. Ja. Okay, Bitten, du er nok lidt træt. Ja. Det ville jeg i hvert fald godt kunne forstå, hvis du var. Jamen, det er rigtigt. Og det var noget værre rod der anden halvdel, var det ikke det? Det var en rodbutik, altså. Jeg tænkte, men sådan roder de jo også i kommunen. Så. Men Mads fortæller også, at det er dem, der har lagt sagen op, så det passer jo meget godt. Ja, så kan vi jo se, som Pierre, jeg har hjulpet, også siger, at da han henvendte sig til Ankestyrelsen, der havde de jo, som de gør, sorteret vigtige bilag til side, som kunne give Pierre ret. Ja. Send lige en hilsen til seerne, inden vi slutter af. Ja, tak for jeres store opbakning og støtte. Det er guld værd. Det kan jeg jo slet ikke undvære. Altså, hvis man stod med det her alene, og der er ikke nogen, der er interesseret sig for det, jamen, så kunne jeg jo, så havde jeg jo pakket sammen for lang tid siden. Men min samvittighed byder mig, når jeg bliver udsat for uretfærdigheder. Og når jeg så hører om, at vi lever i et retssamfund, så er vi at brække. Okay. Jeg tror, vi takker herfra, fordi jeg fryser også, og jeg er også træt. Så tak, fordi I alle sammen gad at med. Tak derude. Ja, fredag den 12. april falder der dom i sagen. I mit sind er der ingen tvivl. Bitten har været vred, frustreret, ked af det, mens sagsbehandlerne har kørt borgerne ud i årelange blindspor. Og endda straffede dem økonomisk, mens de gjorde det. Chikanen ligger aldeles på kommunens side. Det er ulykkeligt, at sagsbehandlerne kan finde på at gøre fælles front mod dem, der hjælper, men ikke kan finde ud af at sige fra over for deres arbejdsgivere. Se med næste fredag. Vi sender live fra dommens dag.